eller i forgårs. Og så skar jeg fra sådan her, og så lagde jeg tilbage på benene. Og så stegte den med ben på. Og så da jeg skulle servere det, så tog jeg så godt nok benet fra der. Men det var meningen, at jeg havde lagt på benene, nu stod jeg og skar. Ja. Der var sgu ikke plads til. Det er meget så dekorativt. Ja. Det er sandt dekorativt. Men der er ingen grund til at lade den hænge videre. Den har hængt, den skal, ikke også? Altså. Den er mør som smør. Ja, den er bare mør som smør. Ja. Okay. Har du så lavet testen? Det er helt vildt. Ja. Du skal lave Hvad er testen? testen. Kan du stå her med dine fingre? Ja. Så trykker du bare lige sådan. Hvis den går lige hjem, så smutter det ind. Ja, det er jo fantastisk, det der. Okay. Det ser godt Bare ud. med pegefingeren, bare lige. Ja. Det der, det er altså bare et lækkert stykke kød. Og det her, som er egentlig sådan noget flommefedt, det der taget her, det smider vi altså væk. Ja. Det er jo godt fedt, men ja, det er jo meget gult. Ja. Altså, jeg ved ikke, om du vil bruge til noget. Det er ikke noget, jeg normalt vil bruge i spejepølse, for det er det for blødt til. Okay. Hvor kan vi ellers bruge det? Jeg synes jo, det har en super flot farve, og har en god smag også. Altså. Så skal du bruge det i... Så skal vi bruge det i en postej. Postej? Ja. Skal vi gemme det? Ja, det synes jeg. Lad os gemme det til postejen. Jeg skal have lavet masser af postejer. Så gemmer vi alt det. Så Ole.